Jeg hedder Jonna, og nu er I på besøg i min have. Jeg er ret glad for min have, og jeg overtog mit hus for 2 år siden og startede med at fjerne hele græsplænen og gøre min urtehave stor og frugtbar. Og det vil sige, at lige nu så er vi sådan næsten selvforsynende med kartofler. I hvert fald indtil vinteren rigtig kommer, og jordbær har vi masser af, porer har vi hele vinteren, og rødbeder har vi, og vi har masser af bønner, og vi har i år prøver jeg med broccoli. Nogle gange har jeg haft hestebønner. Eksperimenterer i år også med søde kartofler, og det ser ud til, at det lykkes. Bare søde kartofler ned fra Rema. Spinat og krydderurter og meget andet. Og så er det også en blomsterrig have. Men haveåret starter lidt tidligt herhjemme. Det gør det nemlig. Jeg prøver på at lade være med at smide ret mange ting ud og genbruge. Jeg har sådan et havehack her med bobleplast, som jeg bruger, når jeg forspirer alle grøntsagerne. Så putter jeg jord og frø ind, og så står det her og bliver vandet her i en lille bakke. Og så kommer spirene op, og så de er ret lette. Så ruller jeg sådan set bare den her ud, og så sidder alle spirene der. Det synes jeg er et af mine gode havehacks. Ja, og jeg har vel haft have. Det har jeg jo haft gennem 25 år eller sådan noget. Større eller mindre grad, alt efter børnenes størrelse. Men, og jeg går i haveforening her i Sønderbjerg og udveksler med masser. Jeg er især inspireret af selvforsynerhaven i Gjern. Og alt det her vil jeg selvfølgelig rigtig gerne videregive til Rødding Fri Fagskole. Så jeg håber, at vi ses til en samtale.